Hej, jeg er malermester Sassa. Jeg er indehaver af malerfirmaet, og vi er dygtige professionelle malere, som laver et kvalitetsarbejde. Vi udfører alle former for malerarbejde, både indvendigt og udvendigt. Den her opgave er vi i gang med at male et helt hus, hvor vi maler lofter og væg med flyggermaling, som er beregnet til vægge og lofter. Vi gør meget ud af at rådgive og spare med dig, så vi kan opnå det bedste slutresultat, der afspejler din personlige stil. Vores team er dedikeret til at lave et fejlfrit resultat, og hvis der skulle være det mindste, kommer vi gerne ud og rette op på det. Skal vi komme hjem til jer og tage en dialog omkring fornyelse af dit hjem, så kommer vi gerne ud og give et uforpligtende tilbud.